Ja. Nej, du står der. Okay. Jeg hedder Malthe, og jeg er 10 år gammel. Jeg hedder Johanne, og jeg er 9 år. Jeg hedder Emily, og jeg er 9 år. Jeg hedder Christian, og jeg er 8 år. Vi er Medeas børn. Vi skal bare være rigtig meget på scenen. Og vi skal være halvdelen af tiden på scenen nok. Halvdelen af stykket igennem. Ja. Og så skal vi egentlig bare spille børn. Du kan spille noget. Jeg kan sidde der. Så lader jeg som ikke er. Hvad er det sjoveste ved at være med i sådan en forestilling? Det tror jeg nok, at det er sådan at være sammen med de andre skuespillere. Og gå rundt i vandet. Ja, og gå rundt i vandet, og når vi skal have vores kostymer på, altså. Hvad er så det sværeste? Det er at lige præcis gøre det, som instruktøren han siger, hvordan han udtrykker det. Ja, og hvornår man skal være på scenen og sådan. Ja, hvornår man skal op, og hvor skal man komme ind fra, hvad for side, man skal komme ind fra og sådan noget.